Hej YouTube! Halløj! Hej. Christoffer er bare den sindssyge mand. Den her nye serie, der vil jeg lave gameplays, i M3, og den kommer nok til at hedde et eller andet med gameplay med vennerne og sådan noget. Ej, ikke den lortebane! Fuck, jeg hader den! Og vi spiller det første episode, så... Nu kommer det bare sådan, ti stille! Okay, vi tabte åbenbart. Tabte? Hvad snakker du om? Ej, vi ikke startet nu. No. Er vi ikke? Det er ikke sådan, vi kommer ind i, og så er der nogen, der lige ved, så... Jeg røg ud. Server connection timed out. Nå, du er sgu da inde i din ged. Jeg er lige røget ud. Så join igen. Jeg røg ud. Så nu, vi kommer tilbage, når vi har fundet en rigtig en, okay? I stedet for alt det lort, det gider væk. Hej hej, lige om lidt. Hej igen, og vi har fundet en aground. Fedt nok, en Search and Destroy. Jo, ja. Vi ved, at vi bør på det, ikke, mand? Og vi ved nok, lige for åben, altså, vi laver altså bare røvpul. Den her serie for at have det sjovt. Så sniper. Skælder for jeg lag. Ej, jeg tog en fail sniper. No, not this shit. Åh, jeg blev rullet i starten. Vil han sniper nede i? Ja. Hvad sker der for, at jeg lagger så meget? Kraftedt med kan lære det. LOL! Han er deroppe, Mads. Han flashede mig, så kom han lige med MP9, eller hvad fanden det var. Ej. Fuck, jeg failed! Men det kan godt være, de er tre. Nå, vi fik jer. Hvor kan jeg give jer den, mand? Du har faktisk rimelig godt ramt det der. Jeg kunne ikke se dig. Stop, det er helt en barret. Helt en Mufasa. Hvem var det, der flashede mig det inden bobskin? Bob, han builder. Ja, han gør så. Rundt sidste over ved B. Hvor han? Ej, det var Mads, der nakker ham. Jeg troede lige, det var fjenden. Nej, jeg skød en hen ved deres startsted. Fanden var han henne? Hvor kig? Fail, kig i chat. Oh, sprint, pray for the win. Jeg var sådan en rød barret. Jeg har en guld barret. Wee! Ej, den er sær. Bane of Roaring Knife. Ej, seriøst, jeg tror det var det her tur. LOL, nej! Nej! Nej, hvor var det der fail? Hvad var lige nu? Jeg røg også ud. LOL, disconnect by admin. One of our party members lost their connection to the lobby host. We followed him back to the party screen. Det var dig, Victor. Nej. Du livet jo, først. Jo, for der stod slagen lige efter game. Nej, min den sagde, jeg blev kicket af admin. Der er ikke nogen admins her. Jeg har det på video. Nej, admin. Jeg har det på video. Jeg har det på video. Jeg har det på video. Okay, det her, det må så nok være første episode. Det er bare sådan en random en. Haha. Hej hej. Hey! Fail bane engang. Mads, kig lige i Skype. Okay, hej.